Anne, Lisa og Anton sidder og leger på stuen. Pludselig kommer Jeppe løbende i fuld fart. Jeppe har et højt energiniveau, så når han leger, foregår det altid hurtigt. Jeppe løber ind igennem stuen og opdager faktisk næsten ikke, at Anne, Lisa og Anton sidder og leger på gulvet. Så han løber lige ind igennem og afbryder deres leg. De taber alt deres legetøj på gulvet, og Lisa og Anton bliver ked af det, fordi Jeppe igen har ødelagt legen. Jeppe har så travlt med at løbe og være hurtig, at han faktisk næsten ikke opdager, at han er kommet til at løbe ind igennem deres leg. Kirsten kommer hurtigt for at trøste Lisa og Anton. Børnene fortæller Kirsten, hvad Jeppe har gjort og hvorfor de er kede af det. Kirsten kalder så Jeppe tilbage ind på stuen. Hun skælder ham så ud og siger, at han ikke skal lege så vildt, når der sidder andre børn og leger. Jeppe bliver meget ked af det. Senere samme dag. De er nu alle sammen rykket udenfor, og Lisa og Anton sidder og leger i sandet. Det ser Jeppe, så han løber hen for at spørge, om han må være med. Lisa og Anton siger så, at de ikke synes, Jeppe skal være med, og at de gerne bare vil lege alene. Jeppe bliver igen ked af det og går. Han finder Kirsten, som står og snakker med Connie, som er den nyeste pædagog i børnehaven. Kirsten ser, at Jeppe græder og spørger ham i en sur tone, hvad der er galt. Jeppe fortæller dem så, at de andre børn ikke har lyst til at lege med ham. Kirsten siger, at det nok er, fordi han leger for vildt. Kirsten hun går så, mens Jeppe stadigvæk er ked af det, da nogle andre børn kalder på hende fra et andet sted på legepladsen. Connie prøver så at trøste Jeppe alene. Connie spørger ham så, om han altid leger vildt, hvor Jeppe svarer, at han har svært ved at lege, hvor man sidder meget stille. Det får Connie til at tænke. Og pludselig får hun en idé. Hvad med, at vi lige sammen går over og snakker med Lisa og Anton, og så kan du hjælpe mig med at bage boller bagefter, siger Connie. Det vil Jeppe gerne. De skynder sig så hen til Lisa og Anton. De sidder stadigvæk og leger i sandet. Connie fortæller dem, at det ikke er pænt at holde nogen udenfor. Hun siger så, at Jeppe rigtig gerne vil lege med dem, og at han blev rigtig ked af det, da de sagde, at han ikke måtte være med. Lisa siger så, at de synes, han er for vild, og at den leg, de leger, faktisk foregår stille og roligt, som de ved, Jeppe har svært ved, så de tror ikke, at han vil kunne være med alligevel. Connie spørger så Lisa og Anton, om Jeppe ikke gerne må være med til at lege næste gang, hvor Anton svarer, at det må han rigtig gerne, og det gør Jeppe glad igen. Kom Jeppe, vi kan gå ind og bage boller, så er de klar til frugt senere, siger Connie. De løber som kap indenfor, hvor de konkurrerer om, hvem der hurtigst kan tage deres sko af og lægge dem pænt på plads. Connie lader Jeppe vinde. De hygger sig med at bage boller i køkkenet. Ved et uheld kommer Connie til at tabe noget mel, så der er mel over det hele. Det får dem begge to til at grine. Jeppe hjælper også Connie med at feje og vaske gulvet på en af stuerne. Og senere hygger de sig med at rydde op på legepladsen. Anne, Lisa og Anton har set, hvor sjovt Jeppe har haft det med Connie i dag, så de hjælper også. Jeppe tager i dag hjem fra børnehaven med et smil og glæder sig til i morgen.